møde dagens opvisning. Tirsdag, søndag, maj 1962. Vi har i dag geografi. Som I kan se, er der nogen her, der kan have noget, der er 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 noget. I go, ooh, ooh, ooh,
Jeg er altså sikker på, at jeg så hende der pige der i vinduet. Nej, helt ærligt, vildt vildt. Men altså, min mor, hun har også fortalt, at der var en pige, der blev slået ihjel af sin lærer for lang tid siden. Jeg tror, det var i... Jeg ved faktisk ikke, hvornår det var, men han prøvede at voldtage hende. Også, seriøst? Ja, og så blev hun, fordi hun sagde fra, så slår de ihjel. Ej, godt, det er lang tid siden. Ja. Altså, nogen, der snakker om, hun går igen, men... Som et spøgelse? Ja, men jeg tror ikke, det tror ikke, det er noget. Jo, hvornår var det, han gik? Jeg tror, han gik for en halv time siden eller sådan noget. Ej, vi går ud efter ham. Så lang tid kan det heller ikke til at tisse. Nej. Ej, lad os så skrække ham. Okay, her. Ja. Er det jer? Ej, det er ikke sjovt, det der. Jeg er helt ærlig, hvor tror han kan være? Jeg ved det ikke. Vi har fandme ventet lang tid nu. Ej. Benjamin, hold bukserne oppe! Ej, det kunne være virkelig sjovt at få skræk ham. Ja. Hvad er det? Ej, hvad er det, der ligger der? Sgu da ham. Træk hans puls! Træk hans puls! Åh, nej! 1702, det har jeg set før. 1702, hvor fanden er det, jeg har set det før? Vil du tage hjælp? Nej! Hvad er der med det 1702? Det står sgu da på billedet, 1702. Billedet, hvad snakker du om? Prøv at se her. Så 1702 der. Er det ikke årstallet? Nej, det er der. Hvorfor står det der? Fuck, 1702. Hvad fanden er det? Hvad betyder det? Hvad sker der? 1702. Nej. Ej, det er så hyggeligt med den pige der. Jamen, altså. Der må være noget om det der 1702. Både på billedet på hans arm. Jeg kan ikke forstå, hvad det er. Jeg tænker, at han er død. Der er for langt til det nærmeste hus, og det er sent nu. Vi bliver nødt til at sove. Vi bliver nødt til at finde hjælp. Vi bliver nødt til at gøre det i morgen. Så hjem i morgen. Og nu må vi nødt til at sove. Godt. Vi har fint gang igen, så vi nødt til at gå hurtigt. Ja.
stranger. No eye in yours. With crippled anger and tears that still drip sore. Fragile frame aged with misery. Yeah.
spurgte lige. Og han hedder Benjamin. Nej. Det sagde jeg, det var det er uprofessionelt, det der. Det er overhovedet ikke det. Det er ikke til at arbejde med. Jeg er altså sikker på, at jeg så hende der pigen der i vinduet. Ej, come on, Jutta. Ej, Mads, ej. Han hedder Benjamin! Benjamin! Hvorfor lige danske han over? Jeg er sikker på, at jeg så hende der pigen ude i vinduet. Oppe i vinduet. Hejsa, vi er så gået bag scenerne med Killing Spirit, og derom så skal vi... Kom! Vi går nu! Der er nogle af stjernerne fra Killing Spirit. Kan lige smutte på. Tak. Oh, sorry. Karoline Bing Nielsen, du... jeg kan ikke huske, hvad din rolle er, men du spiller... Jeg spiller Isabella. Isabella, ja. Simpelthen. I... Jeg tror ikke, man kan høre, hvad jeg siger. Nå. Jeg spiller Isabella. Jo, Isabella i Killing Spirit. Hvordan føles det? Det er fantastisk. Jamen, det er jo sådan en stor rolle, og er det ikke svært at over... Altså. Jo, ja. der er meget at leve op til, men jeg kan jo bære det, så, så det er det, man gør. Altså, det var så alt her fra Killing Spirit backstage, hvis du forstår. Og her er vi igen. Backstage. Del 2. Vi skal nu interviewe The Killing Spirit, som faktisk spiller The Killing Spirit. Og det er Pernille Glæsner Killebo. Hun sidder der. Pernille, hvordan føles det at spille i sådan en stor film? Altså, det er jo ret vildt. Jeg mener, jeg er ikke vant til det. Jeg synes, det er ret fedt at få sådan en chance. Okay, jamen du virker virkelig seriøs, også igennem hele filmen, ja, nogle gange så har du faktisk hørt, at det faktisk blev ulovligt for børn under 10 år at se den, fordi du er så skræmmende. Ja, jeg ved det godt. Altså, da jeg så mig selv første gang, tænkte jeg også lige, what the fuck? Men altså, ja, jeg kan godt forstå, at folk ikke må se den. Ja, og det var så anden del fra The Killing Spirit, og her sidder min gode medpartner, Karoline Bing Nielsen, som også spillede med. Jeg siger tak herfra. Hallo, og velkommen til Backstage og Back Killing Spirit 3. Black and Yellow, Black and Yellow, Black and Yellow. Kom, vi følger Melanie Berggren, som spillede Stine i Killing Spirit. Melanie, hvordan føles det at... Altså, selvfølgelig, som jeg har spurgt de andre, at spille i sådan en stor film? Det er lidt vildt at blive cast i sådan en stor film. Okay. Det er sjovt. Okay. Det var bare backstage del 3, så vi ses. Halløjsa. Velkommen til Killing Spirit backstage. Faktisk, det her er ikke backstage, det er faktisk director's cut. Som du ser derovre, så er vores instruktør Steven ingen ringer end Steven Spielberg. Steven Spielberg, vi har et par spørgsmål. Kan jeg get det her køb noget sammen? Steven, gotcha. Hvordan føles det at instruere med en film med så dygtige skuespillere? Ah, det er en sand fornøjelse. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det er alle dem, jeg har instrueret i Hollywood, der vil sige, at den her det er den bedste. Det er simpelthen det bedste team, jeg nogensinde har været sammen med. Altså, det er rimelig store ord, det der. Vil du stå inden for dem selv, når Brad Pitt og sådan nogle, de kommer og spørger? Ja, det er større end Dødens Gave 2. Hold da fast. Det... Den instruerer jeg så heller ikke selv. Okay. Spøg til side. Men hvordan, Steven, hvordan går det med privatlivet sådan i forhold til... Hvordan går det med privatlivet i forhold til, at du har brugt flere år på den her film? Det hænger sammen endnu, men jeg har brugt mange nætter på det. Så min kone har været meget ked af, at jeg har været fraværende. Okay. Der skal jo klippes noget, ikke? Nå, ja, forresten. Ja. Du er forresten også næsten lige blevet gift igen. Hvordan, altså... Så det hænger ikke helt sammen med det, du siger? Oh yes, one ring to rule them all. Vi siger tak herfra. Steven Spielberg og Jonathan Hill.